Nogen kommer på cykel. De fleste kommer med bus. Eleverne kommer til Dronninglund Gymnasium fra et stort område. Fra Dronninglund, Hals og Sæby Kommune. Undervisningen startede i 1979 i lånte lokaler. I 81 stod gymnasiets egne bygninger færdige. Og siden starten har Per Dolmer været gymnasiets rektor. Gymnasiet blev rigtig godt placeret midt i Øst-Vendsyssel. Og det har vist sig, at det var en rigtig disposition at lægge gymnasiet ud. Der har alle årene været ansøgere nok. Og lidt efter lidt er det jo ikke bare gymnasium som uddannelsessted, men også som et kulturelt samlingspunkt, der præger stedet her. Der har efterhånden udviklet sig en særlig musical-tradition. I 89 uropførtes Homeworld's Ark. En af de første dage i det nye skoleår afholdes en fælles idrætsdag for alle på gymnasiet. Det vigtigste er ikke at vinde, men simpelthen at gennemføre i de noget specielle sportsgrene. Så er vi klar til at gå i gang. Smukt sekretær, hun har... Der sluttes af med togtrækning.
var det flot. Ja, Sofie, vi trækker på mine år nu. Godt. Jeg har 2 mål. Det ene er, at eleverne får lov til at udvikle de anlæg og evner, de har. Og at det jo også munder ud i, at de får en god eksamen. Men de får lov til at bruge det, de har i sig, både i undervisningen og i frie aktiviteter, så de føler, at det er tilfredsstillende at gå, og at det er en udfordring til dem, og de kan svare til udfordringen. Og det andet, det er en gensidig respekt eleverne og også lærerne imellem. At vi kommer her som forskellige mennesker med forskellige synspunkter, og der er ikke her nogle synspunkter, der er de eneste rigtige. Men vi må høre på hinanden, og at gymnasiet bliver et sted, hvor mange meninger brydes, og at man ud fra denne meningsbrydning får belyst tilværelsens alsidighed. Lærerne går til time. Og timerne kan forløbe meget forskelligt med forskellige arbejdsformer. Nogle emner egner sig bedst til gruppediskussioner. I andre tilfælde er det naturligst med almindelig klasseundervisning. Ja, prøv at se igen. Læreren gennemgår for eksempel teoretisk stof, stiller spørgsmål og får svar. De kører indtil de har konstant puls. Ja, det var, hvis du stillede dig derovre, så skulle du holde øje med belastningen nu også er den rigtige. Og så kigger her en gang i, at belastningen er den rigtige. Så kigger om på siden, ikke også? Så efter du står på 3, og den står på 2,5. I flere fag spiller elevernes praktiske eksperimenter en central rolle. Ja, den kan også blive træt, til at få det. Men det gør vi omkring. Hvad gør det? Så kommer I ind og nej, det kan du ikke. Det er bare på minus 80 steder. Det er 32. 31,5. Men gymnasiet er også andet end undervisning. Der holdes 5-6 elevfester om året. What's that sound? Here she comes, full blast and top down. Hot shoe, burning down the avenue. Model citizen, zero discipline. Don't you know she's coming home with me? You lose her in the turn. I'll get her. Der er også mulighed for at deltage i frivillige undervisningsaktiviteter efter skoletid. Mange vælger for eksempel at gå til idræt, formning eller kor.
Og hvem har så ansvaret for, at alt fungerer? Jamen, jeg opfatter det ikke sådan, at jeg er på toppen. I gammel kinesisk filosofi hedder det, at den gode leder er midt i folket. Og jeg håber, at jeg er midt i skolen. Og også på den måde, at vi giver ansvaret ud. Eleverne har selv ansvar for det, de laver her, og lærere og medarbejdere får ansvar for det, de har med. Så vi er mange med ansvar, og derfor tror jeg også, at gymnasiet kommer til at arbejde godt. Det har de gjort indtil nu. Og så helt bortset fra det, så kan jeg meget godt lide at undervise. Det hele slutter efter 3 år med studenterbilledet. Det første er fra 82. Loven til Danmarks Ungdom, og de er skolen som en gymnasium. Ærligt.